Det er der Godmorgen Danmark. Velkommen til Ole Henriksen og Bo Babsen, som er en anonym oliesjejk. Hvad er din holdning til klimaforandringerne, Ole Henriksen? Jeg synes, det er menneskeskabt, fordi at, herinde for de sidste 200 år har vi begyndt at udlede meget CO2, og det gør, at temperaturen stiger, som Willy Søvndal siger, the ice is smelting at the poles. Og det er sandt, fordi vandbestanden stiger rigtig meget, og det går simpelthen ikke, fordi at der er mange huse, og jorden bliver mindre og sådan noget, og vi bliver så mange mennesker, det går simpelthen ikke. Nej. Bo Babsen, det er nogle synspunkter, som du er meget uenig i. Ja, det er det, fordi jeg tror simpelthen ikke på, at det er menneskeskabt. Jorden har jo igennem flere millioner år, der har jordens temperatur faldet og steget. Vi har haft rigtig mange istider, snemænd og mammutter. Og så har vi også haft nogle varmeperioder, hvor urfolkene har levet dejligt med okser i stedet for. Og så hvert år stiger og falder temperaturen også. Det er jo ikke noget, vi mennesker sådan kan gøre for. Og hvad skal vi med grøn energi, når vi har så meget dejlig olie, vi kan bruge? Vil du kommentere på de synspunkter, Ole Henriksen? Ja, altså, du har ret i, at det kan godt være, at du har ret i noget af det, du siger i hvert fald. Men temperaturen stiger, og du ved godt, jeg elsker varme. I love it. Men jeg synes, at livet er så fantastisk her, Ryger. Og jeg vil gerne føre det videre til så mange andre, selvom jeg er bøsse. Men det går simpelthen ikke, hvis de ikke kan leve. Fordi at når vandstanden stiger, så bliver vi så mange mindre mennesker. Og der er simpelthen ikke, der er ikke plads. Når vi vokser hele tiden, der er 200.000 nye mennesker hver dag, og det går simpelthen ikke. Nej. Det er jo faktisk rigtigt nok. Men det er jo ikke noget, vi kan gøre for. Det er jo jorden, der ligesom tænker, nu er vi for mange. Nu skal folk væk. Og det er jo ikke noget, vi kan gøre for. Eller jo. Vi kunne lade være med at føde så mange børn. Skide kineser. Ja, skide kineser. Men vi kan også bruge noget mere olie og lave noget mere energi og nogle bedre ting. Og få nogle flere ressourcer op. Ja. Så det er jo lykkeligt med det. Ja. I skal have mange tak, fordi I kom begge to.